Tina, og jeg læser til sygeplejerske ude på University College Lillebælt. Har du nogensinde oplevet at misse en pille eller glemme et måltid mad? Så har jeg løsningen. Patienthjælperen. En app, der er kompatibel med alle tablet devices og kan hjælpe dig til at huske de mindste detaljer i dit liv. Den kan gå ind via kalenderen og minde dig om med en lille alarm, hvornår du skal tage din medicin, hvornår du skal lave din træning, vaske dit tøj, hvad end du ønsker den til. En anden ting, den kan, er under min medicin, når du får din medicinliste. Det her er kun en prototype, og den viser selvfølgelig ikke alle de muligheder, appen har endnu. Men det den kan gøre, det er, at den kan fortælle dig lige præcis, hvad din medicin gør ved dig inde i din krop. Og det gør den ved hjælp af en video. Det samme kan den gøre under din sygdom. Hvis du har lidt af et hjerteanfald, så kan den via en video fortælle dig, hvad et hjerteanfald er. Det kan hjælpe dig, hvis du måske heller ikke lige forstod, hvad lægen han sagde sidste gang, du var oppe og besøge. En anden ting, den her den kan, er under mine kontakter. Der kan du få stoppet alle dem ind, som er vigtige for dig. Det vil sige dine familiemedlemmer, din læge, din sygeplejerske, hvad du ellers kunne tænke dig. Og det eneste, det kræver, er et klik, og så kan du så ringe dem op. Appen er til at gøre det lettere i din hverdag, og den er til at hjælpe dig med de små ting. Tak for jeres tid.